Velkommen hos Nordsjællands Kropsterapi, autoriseret body SDS-behandler. Nordsjællands Kropsterapi ligger i hjertet af smukke Nordsjælland, blot 100 meter fra Hillerød station og med gode adgangs- og parkeringsforhold. Jeg valgte body SDS, fordi jeg gerne ville prøve et alternativ til nogle af de andre ting, jeg har prøvet. For mig kan det være rigtig godt at komme ned i kroppen og ja, sætte fri på den måde. Autorisationen sikrer dig en høj faglighed samt bred erfaring med behandling af lidelser hos det moderne menneske. Behandlingen er opbygget omkring Body SDS' velkendte pulserende massageteknikker. Den dybe og direkte tilgang samt brugen af samtale- og åndedrætsterapi bruges som kraftfulde virkemidler mod lidelser såsom smerter i bevægeapparatet, kroniske såvel som akutte, fordøjelsesproblemer og psykiske lidelser. Alt sammen med fokus på dig. Jeg har valgt Body SDS som min måde at komme ned i kroppen på, fordi jeg synes egentlig, at den matcher meget godt mit holistiske syn. Det her med, at krop og psyke hænger sammen. Jamen, jeg får rigtig meget ud af behandlingerne. Både fysisk, men også psykisk mentalt. Det er sådan en måde at stille sin bagage, når man kommer ind her og have en oplevelse af, at når jeg går ud af døren, jamen, så er der noget, der har sluppet, så jeg egentlig er let og fri. Hvor jeg synes, at nogle af de andre behandlingsformer, om det er zoneterapi eller akupunktur eller massage, jamen det klarer den fysiske del, men den har ikke ligesom det mentale med, og det her at give slip psykisk også. Så jeg synes, at det er en god måde at kombinere tingene på. Min krop sladrer jo, det er jo det, jeg også godt kan lide. At den fortæller jo egentlig, hvor vi skal sætte ind. Og ja, jeg har en oplevelse af, at når jeg går herfra, så er det, der skulle slippe, sluppet. Og hvis ikke, jamen, så er der mulighed for at booke en session mere. Lad os slippe hofte, ankel, knæ. En behandling varer ca. 50 minutter og vil opleves som pulserende, nærværende og direkte, men altid med respekt for, hvem og hvor du er. Jeg synes, jeg begyndte at få nogle tiltagende problemer med hold i nakken. Kunne jeg komme hjem, og så kunne jeg sove det væk, men så sprang det jo bare op dagen efter. Jamen, jeg havde ikke rigtig noget sammenligningsgrundlag, men jeg har altid gået efter den der, at mund-til-mund-metoden, det er den bedste reklame. Hvis nogen kan anbefale det, især nogen, man kender, jamen, så er det jo ikke. Så er man som regel på rette vej.
man tænker ikke over det før, at skaden er sket. Ikke? Men jeg har så oplevet, at når jeg er kommet herop de her regelmæssige gange, så er jeg ikke faldet ned i de samme fælder. Jeg har aldrig oplevet, at der har været nogen, at det på nogen måde har været for rutinepræget. Hos Nordsjællands Kropsterapi ligger fokus på det hele menneske. Vores fysiske og psykiske tilstand og erkendelsen af, at vores krop ikke blot er sort-hvid, men derimod nuanceret, forskellig og i stand til at fortælle os, hvad vi har brug for og hvornår vi har brug for det. Du vil gennem behandlingerne blive bedre til at navigere i din krops signaler og reagere mere hensigtsmæssigt. Jeg synes, vi har været på god bølgelængde fra, altså fra dag 1 simpelthen. Nogle dage så snakker vi meget, andre dage snakker vi ikke så meget. Men det er som om, at vi bare har en fælles forståelse af, at det er sådan, vi har det i dag, og det er det, der skal til i dag. Og jeg kan godt lide, at det er sådan det her, uformelt. Og ikke noget med, at vi skal sidde og spille godt humør, hvis vi ikke er det. Og det er bare, lad os nu gøre det, som vi har det i dag. Det har jeg altid haft det bedst med. Som klient hos Nordsjællands Kropsterapi er det vigtigt at være en aktiv del af processen. Du vil ofte blive bedt om at ændre eller tilføje ting i dine daglige rutiner. For hvis vi skal udenom symptombehandlingen, bliver du nødt til at ændre noget. En ting er at frigøre en skulder eller fjerne et traume. Men hvis symptomerne skal blive væk for bestandigt, bliver vi nødt til at se på adfærden, som har givet smerten i skulderen eller forårsaget traumet. Træk vejret ind gennem næsen. Ned og svig maven ud. Netop derfor tilbyder Nordsjællands Kropsterapi også Body STS-træning. Et supplement til behandlingen og et redskab til selv at kunne gøre en forskel derhjemme. Træningen skal derfor betragtes som en måde at behandle sig selv. Øvelserne er utraditionelle, dybe, direkte og til tider provokerende. Men helheden vil uden tvivl korrigere dine ubalancer og udfordre dig både fysisk og mentalt. For mere information eller booking af behandling, besøg hjemmesiden nordsjællands-kropsterapi.dk eller besøg klinikken inden for åbningstid på Milnersvej 10 i Hillerød. Nordsjællands Kropsterapi. Kom i gode hænder.